Kan du noget? Den helligelse, som er Gud, medfører en frasigelse af al vores egen dygtighed og en anerkendelse af al hans retfærdighed, modtaget i tro. Den betyder, at vi intet har i os selv, og at vi til stadighed må indtage en sådan holdning over for selvet og selv, at vi er beredt til yderligere åbenbaringer af vort behov og anerkendelse af hans omsorg. 1. Kor 1:30. I renselseskaret, som afslører hvor vand er, findes også ordets vand til at rense den bort. Vi får altså et levende vandbad ved ordet og fornyes derved i vores sind, så vi er i og under Jesu Kristi blods liv. Selvom Kains linje blev udviklet, var den fordærvet. Den var blevet besmittet ved udspringet. Et hvert kompromis med synden er altid skæbnesvangert. En dråbe gift i et glas vand forbliver ikke i en speciel del af vandet, men påvirker det hele. Er der da ingen hjælp mod syndens fordærv gennem Adams fald? Jo, Jesu Kristi blod. Dette blod helliger, gør hellig. Læg mærke til ordet hellig. Det er også ensbetydende med, at vi bliver Jesus helt lige. Vi ligedannes gennem vores omvendelse fra os selv, døde livs gerninger og kommer til at leve retfærdiggjorte for Gud og ikke for os selv. Husk. Alle kristne er i en proces, ikke alle vokser lige hurtigt. Alt formår vi i Herren Jesus. Ikke i os selv. Amen.